Hej Varde Golfklub, Kevin her. Jeg skal vise jer, hvordan vi har fået vores turnering i gang herinde på Trackman, som Christian Berg har sat op til os her hele marts. Og hvis man skal være med, så skal man huske at betale, inden man går i gang. Men det fungerer egentlig sådan, når I kommer ind og har startet Trackman, så skal I trykke på Tournaments. Så trykker I på Varde Golfklub. Note er, hvis den står her på All, så går man ind i lokal. Og så vælger man Varde. Så her kommer der en QR-kode, som I scanner med jeres hvide Trackman-app. Så trykker I her på Quick Login og scanner. Så vil den automatisk få turneringen op her, og så trykker I Sign Up. Og nu har I registreret jer her. Så går I ud her igen. Så trykker I Select Tournament, Round 1. Så når I kommer hertil, så er der en QR-kode heroppe. Den scanner I på nøjagtig samme måde med Quick Login. Og hvis I ikke gør det, så kan I ikke være med. Sådan der, så står der Connecting. Og når så den kommer igennem her, så står Connected, så siger du bare Continue. Og så kan I egentlig lægge mobilen væk igen. Så kommer vi herover. Hvis man ikke har et Trackman handicap, så skal I taste jeres eget ind. Det gør I ved at trykke på penslen heroppe, og så sætter I jeres eget handicap. Hvis man tager mit udgangspunkt, så er det 4,0. Done. Og så er det bare god spillefornøjelse. Vi ses.